Martin, de gamle spillere, hvordan fanden går det? Længe siden? Ja. Hvor jeg er henne? Jamen, det er en længere historie. Jeg står oppe på Gentofte politistation. Du ved, der har været så meget med Saxo her på det seneste. Der er lidt hvidvaskning og sådan. Ikke noget advokaterne ikke kunne holde styr på. Nå, men hvad fanden vil du? Skal Mika giftes? Du lyver. Nej. Siger han det? Okay, stenet nok. Men hvor fanden er du henne? Jamen, jeg står hernede på Hellerup Station. Jeg er lige kommet fra Hawaii. Jeg måtte lige distancere mig lidt fra det der hverdagsstress, mobiler, e-mails og computersnak og sådan noget. Jeg var lige nede og finde mig selv sådan et hang loose. Ja, bare lige et par måneder der, ikke? Det bliver sgu for meget arbejde. Men kommer du ikke og henter mig, eller hvad? Fordi så finder jeg lige ud af, hvornår brylluppet skal stå. Nå, men det er godt. Vi ses om 2. Så? Ja, Per! Hold kæft, mand. Hvad så? Det er længe siden. Godt at se dig. Det er lige måde. Så skal vi til fest, eller hvad? Jamen, fandt du ud af, hvornår det var? Jeg har lige talt med Andreas, og det er altså i dag, de skal giftes. I dag? Ja. Det er sgu da helt vildt. De skal først vise i Hørsholm, og så en stor fest på Sølyst. Hvad fanden gør vi? Vi kan ikke dukke op sådan her i kirken. Jeg kender et sted, hvor vi klæder om og sådan noget. Vi finder noget. Lad os komme afsted. Sindssygt meget. Store damer, ikke? Med helt. Ja. Og lige så. Nu vil se, store børn, og de er jo gift, ikke? Det lyder sgu da altså meget vildt. Men hvad hedder det? Fik du så fundet dig selv? Ja, jeg har fundet mig selv. Det er fantastisk. Nå, nu er vi sgu. Det ligger lige derovre. Og det er Lucian Nygaard. Ja. Det er utroligt, så flinke de var. Man skal bare nævne prinsens navn, så kan alt lade sig gøre. Ja, det er vildt nok. Men jeg tror sgu ikke, det var gået ind på 8'eren. Nej. Men Hørsholm Kirke, siger du? Hvor fanden ligger det? Jeg tror et eller andet nordpå. Der var det rige blev gift. Nå ja, naturligvis. Men vi har lidt travlt, så lad os få fart på. Ja, på. Vildlok har været på knæ. Hvordan må han have gjort det? Ja, det må vi høre lidt mere om, når vi kommer frem. Men lurer mig, om vi ikke snakker romantisk weekend. Masser af champagne, og så ellers en ordentlig guldsten. Helt sikkert. Han er jo lidt en bridezilla, når det kommer til stykket. Oh yeah. Nå, Vilde, det der er kirken. Der er kirken derinde. Du skal Og bare det er dreje der? her. Ja, det er der. Nå, okay, det er sådan, den ser ud. Ja. Flot kirke. Ja, men det ser sgu ud som om, at de har fyret gartneren. Jeg mener, der er lidt meget nede i suppen, er der? Det er lige Mika, sådan en limo der. Ej, det må man sige. Det er lige hans stil. Nå, men det ser ud som om Mika er de første, der kommer. Men lad os finde et sted at holde. Ja. Nå, vi må se, om vi overhovedet kan finde et sted at sidde. Der ser ud som om, der er rimelig mange. Ja. Hvad fanden foregår der? De er jo i gang. Prøv lige at kigge ind. Nej, det er jo det forkerte bryllup. Vi må ud. Det er det forkerte bryllup, mand.
Hvad fanden foregår der? Jeg synes, du sagde, at det var klokken 2. Den er 5 i? Den er 5 i. Det er... Jamen, hvad fanden er gået galt? Fuck, mand. Jeg er på Hawaii-tid, mand. Pis, vi må videre. Fuck. Det er slet ikke dem. Nej, det er meget stille. Hold kæft, mand. Det var sgu da lige før, det blev pinligt, hva'? Ah, det var tæt på. Men det var sådan lidt et 80'er-bryllup, ikke? Ja, det ved jeg ikke. Jeg vil sige, den limo der, den slår mig sgu ikke lige som Mikkels stil. Men det kunne alt andet lige være Sten, der havde bestilt den. Men helt seriøst, hvad fanden gør vi nu? Skal vi ikke lige køre et sted hen, og så lige få ro på, og så planlægge, hvad fanden vi gør? Jo. Jeg tænkte på, det der Søløst, hvad fanden er det for noget? Det er sådan en skydebane, hvor der står nogle gamle mænd ude i baghaven og prøver at ramme en skive. Okay, så det er ude på bakken? Nej, det er ikke sådan noget bøfsandwich og soft ice. Det er lækkert. Det er en helt anden kaliber. Okay, det giver også lidt mere mening. Du ved, Mika har altid gerne ville fremstå sådan lidt fint på den. Ja. Etikette og traditionerne skal der holdes fast i. Jeg ved sgu ikke, om det var noget, han samlede op, da han var i Tivoli-garden. Det er sikkert. Men hans svigerfar, er han ikke svensk? Jo. Svensk med stort S. Altså Carlsson på taget, spritbolakker hele dynen. Ja. Er Sten gået med på den? Ja. Du må jo regne med, at bakken er jo rimelig afhængig af vores venner fra den anden side af Øresund. Okay. Jeg mener, det er jo ikke ligefrem Ali og fætteren, der spiser alle de hotdogs og drikker alle de bajer, vel? Nej, det er jo selvfølgelig ret. Men han er cool nok. Altså, stort hus i Hornbæk, 9-11 stående i Sverige. Kontakter i Marokko, og så har han jo også chalet i Alperne. Til hverdag, der sidder de så ude i Kuala Lumpur og styrer det hele. Okay, det lyder lidt som en skattefidus, men det er vel også okay, når man er kommet ind i Idebo-familien, så de kan vel lære med et par tricks eller 2. Eller 10. Men hvad fanden gør vi, når vi kommer frem? Jeg mener, det er jo ikke ligesom om, de forventer, at vi kommer. Nej, men hvis vi laver en eller anden entré-happening, vi kan skrive en sang. Det er sgu da det, vi gør. Vi skriver en sang, men så det skal også være noget, folk kender, og noget med noget gang i. Klar. Hvad med noget Kimi? Kimi, det holder sgu, og der er også plads til at træde lidt ved siden af. Ja, men jeg tænker på, hvor fanden starter vi henne? Hvad skal vi have med? Vi skal i hvert fald noget med bakken med, ikke? Jo. Bakken og noget med dillen. Yes. Så skal vi også have noget med om, at det ikke er studenterhuen, der trykker. Altså, jeg mener, han fik den jo aldrig. Nej, ikke lige just. Og noget med nogle piger, ikke? Jo, noget med nogle damer. Og så skal Sten også lige have lidt gas. Han kan klare det. Ja, klart. Men jeg tænkte på, hvad med sådan noget som mountainbikesøen, eller måske noget om Stensballs Audi efter Skav? Ja. Og computerlokale på GSK, som endte hjemme hos mig, ikke? Ja. Ej, må det være, det holder sgu nok ikke. Marias familie kommer også. Men hun har sagt ja i dag i kirken, ikke? Så det kan ikke gå så galt. Nej. Altså, det kan ikke skade noget. Nej, men okay, vi må lige holde fokus. Får du skrevet det her ned, eller hvad? Ja, den er super fin. Jeg er lige ved at være der. Nu skal vi bare forbi en tank eller et eller andet og få fotokopieret den. Hvor mange bliver vi? Vi bliver sgu nok mange. Altså, jeg går derud fra, at de har inviteret alle teltholderne, og det meste er ølgrød. Jeg mener, er det ikke sådan, man gør sådan på gøjlermanér? Jo, men det er jo Maria, der står for gæstelisten, så var det ikke 75 nok? Ellers så må vi sgu dele. Ja, det er cool. Kom. Den er god nok. De er derinde. Er du klar? Okay.